Jeg hedder Louise Sjøberg, og jeg er formand for Udviklingsrådet her i Dianalund, i daglig tale kaldet DUR. Det her det er en nytårsvideohilsen, i stedet for den skriftlige videohilsen, som I har fået tidligere. Så er vi på film i år. DUR består lige nu af bestyrelsen og 10 undergrupper, der arbejder med hver deres interesseområde. I juni måned præsenterede vi helhedsplanen, hvor der nu er 5 grupper, der arbejder videre med hver deres projekt. Op ved skolen er der en gruppe, der arbejder ved kunstgræsbanen. De er tæt på og håber på at kunne starte projektet her i 2017. Hernede ved borgerhuset, hvor vi står nu, er der en gruppe, der arbejder på at lave et aktivitetsområde til alle aldre, hvor vi kan mødes på tværs af generationer og have det rigtig sjovt. Borgerhuset her, lige bag ved mig, trænger til fornyelse på udendørsområderne, så derfor håber vi at lave en bedre sammenhæng mellem centret og borgerhuset, og derfor få knyttet byen bedre sammen. Vi har en gruppe, der arbejder med en motion- og fitnesssti, så vi kan komme rundt i byen, og med områder, hvor der er redskaber, man kan lave idræt på. Så har vi også en gruppe, der arbejder med hundeskoven dernede, hvor de vil gøre, så man bedre kan komme rundt og måske lave et overdækket område. Af de ting, vi har kørende, vi har haft hele tiden, der har vi E-duer, vi har BRU, og vi er stadigvæk dem, der står for flagrelæg. Vi har sat nogle nye ting i værk her i 2016. Vi er gået ind i gruppen omkring Tærsløse Omfartsvejen, og vi har også været inde i sagen om busruterne her i Dianalund. Vi er allerede i gang med at planlægge, hvad der skal ske i 2017. Vi håber, du vil bakke op med dit medlemskab af DUR. Og med det vil jeg bare sige rigtig glædelig jul til dig og din familie.